Sommelier, og jeg er på biovinmesse, verdens største biovinmesse, og her er rigtig, rigtig meget vin. Overalt er der vinbønder. Alle har den samme stand. Det er hvide borde, og så kan man gå hen og smage, og det er kun en messe for professionelle. Her er det Languedoc-Roussillon, der har lavet deres egen lille udstilling, hvor man kan smage vin fra deres område. Her har vi så området for alle de vine, der har fået forskellige medaljer. Der er guldmedaljer og sølvmedaljer og bronzemedaljer, og så står alle vinene opstillet her, så man kan gå ind og se dem, og udstillerne er selvfølgelig også rundt omkring på messen. Og så kan man selvfølgelig også smage alle disse vine, der har fået medaljer. Der står store flasker alle steder, og man kan spytte ud.